spiser du morgenmad, skat? Hvad? Skal vi fejre Michelle i dag? Har Michelle fødselsdag? Hvor mange år bliver Michelle? 2 år. Nej, Michelle bliver 20 år. 20 år. 20 år? Okay. Hørte du det, Maja? Hvor mange år bliver Michelle? 20. 20 år. Hørte du ikke, Sofie, hun sagde? Okay. I er vist nogle forkælede prinsesser, der sidder og spiser morgenmad, var med puder under og ser tegnfilmen. Var 2 forkælede prinsesser? Jeg kan nok ikke lade være at forkælde dem lidt og opvarte dem lidt. Opvarte dem lidt som små prinsesser. Det, ja, elskede jeg selv, da min mor gjorde det, da jeg var lille, så det vil jeg rigtig gerne give dem også, det der med, at man bliver nusset om og forkælet lidt. Så, og Stine var her i går, fordi hun desværre ikke kunne komme i dag til Michelles fødselsdag. Hun skulle arbejde ude på bakken, så det var dejligt at se Stine i går. Vi havde en rigtig god snak, og hyggede os bare rigtig meget hele dagen. Hun er sådan en dejlig datter, så jeg elsker sådan alle mine børn, og jeg nyder, at vi har så tæt et forhold. Så hvad siger du, Amalie? Og når alle gæsterne kommer? De kommer kl. 14. Ikke? Vi skal også ud og putte flag ud i haven, ikke? Skal du også hjælpe mig med at putte flag på senere? Og vi skal bage boller og lave lagkage. Velbekomme. Skal du ikke have mere mad? Nå, vil du have en tør mælk? Så tag lige en tør mælk, Amalie. Jeg har en tør mælk. Nå. Du kan da godt spise meget mad, Sofie. Det plejer du da. Ja. Ja, du plejer også at spise meget mad. Nej, Sofie, jeg vil ikke have den. Så læg den på tallerkenen og sig tak for mad. Skal du ikke have mere? Velbekomme, mine to prinsesser. Jeg tror lige, at jeg går ud og ser gårdhaven. Det er fantastisk hver dag. Så dejligt vejr. Virkelig meget. Hvad er det dejligt sommervejr? Hej, Amalie. Det er så skønt. Der er ikke meget vand i badebassinet, hva'? Nå, men prøv at se, hvor flot den her blomst der er, Amalie. Ja. Der er godt nok mange brumbasser i. Ja. Den er så flot. Nej. Hej, Sofie og Filippa. Jeg elsker at drille dem med deres, alle deres memmenavn. Så jeg skal lige prøve at gå ud her og se. Ud til æbletræerne. Så blæser det dejligt herinde. Hold da op med æbletræer, hva'? Nu må jeg lige passe på, at I ikke træner op i fødderne, når I ikke har strømper på. Kan I mærke, hvor det blæser herude? Ja. Det blæser altså ret meget. Men vi har så mange æbletræer. Hvad siger det, skat? Skal I badebassin i dag? Er det for koldt? Ej, det er ikke en i gårdhaven, Amalie. De har lavet 30 grader varme. Amalie siger, det er koldt i dag. Og der er 25 grader varme nu, og det bliver nok 30 grader eftermiddag, så jeg ved altså ikke helt, hvad hun snakker om. Prøv at se vores æbletræ, Amalie. De går hen ad til jorden med æbler på. Hvad? Skal vi ikke en dag prøve at lave et lille bord derinde, så kan vi spise æblekage? Skal vi gå ind i gårdhaven igen? Mm-hmm. Ja, der blæser lidt for meget. Og Amalie? Det kan være, at mor kan spare sammen og købe gyngestativ til dig til haven. Så kan der Sofie gynge. Kunne det ikke være sjovt? Okay. Det er så dejligt. De skal helt sikkert have et gyngestativ på et tidspunkt. Og en rutsjebane, sådan noget ud af træ. Så noget, der holder og ser pænt ud. Så
Det må være det næste projekt. Så jeg kommer, Sofia.